Hej med jer. Jeg vil gerne fortælle jer lidt omkring natursyn, hvad det er for en størrelse. I bund og grund så handler det egentlig bare om at stille spørgsmålet, hvad er natur? Men der er ikke noget entydigt svar, fordi det afhænger af hvem man er. Det vil sige, hvis I er en klasse på 22 elever, så er der sandsynligvis 22 forskellige måder at tænke, hvad er rigtig natur? Og derfor så skal vi forstå, at når vi er så forskellige i vores måde, vi opfatter det her på, så er der jo også en grund til, at vi er uenige omkring, hvordan vi skal forholde os i naturen og behandle naturen. Og egentlig også, hvordan naturen har det. Og det er det, alt det her klimadebat, det i virkeligheden går ud på. Så når I stiller jer selv det her spørgsmål, hvorfor kan de her politikere ikke bare blive enige og så tage den beslutning, der skal til, så er det fordi, de har forskellige natursyn. Jeg har kopieret lidt fra den store danske ordbog, hvor man beskriver, hvad natursyn er. Og jeg vil lige løbe nogle af de her citater igennem. Natursyn er vores holdning til naturen, der omgiver os. Det er både rigtigt, men egentlig også lidt forkert, fordi vi kan sagtens have en holdning til det, der omgiver os, uden rigtig at tage stilling til det. Og til gengæld så kan vi også have en holdning til, hvad der foregår på Nordpolen, uden at have været på Nordpolen, men til gengæld har vi taget rigtig meget stilling til det. Så på den måde så handler det omkring holdninger. Og holdninger, der kan jeg godt være enig, det er det, det handler om. Der eksisterer ikke noget ensidigt officielt natursyn. Og det er både rigtigt og forkert, fordi det kommer an på, hvor man er henne. Er man inde i Greenpeace, så har de et officielt natursyn. Møder man op i Venstres politiske gruppeværelse, så har de et landbrugspolitisk officielt natursyn. Så man ligesom sige, der er en masse natursyn, som hører bestemte steder til, fordi man har en bestemt måde at tænke på, en bestemt måde at leve på. Så der findes officielle natursyn, men ikke et samlet for et helt land eller en hel verden. Det handler om, hvordan vi vil bruge naturen, og hvad vi vil bruge den til. Og når vi bruger den til noget, så kan det både være, at vi skal have nogle råstoffer, som vi kan få den næste iPhone, eller vi kan også snakke om, hvordan vi vil holde vores næste ferie. Vi vil gerne være på et eller andet stillehavsø og ligge i en hængekøje i en palme. Det handler om, hvordan vi vil bruge naturen. Og så handler det dernæst om, hvordan skal vi så bruge den? Hvordan skal vi udnytte den? Hvad kan vi tillade os? Og det handler derfor om værdi og så videre. Jeg har prøvet at lave sådan en lille model her, hvor jeg siger, at natursynet er en samling af 3 ting. Det er selvfølgelig meget mere, men hvis man skal skære det helt ind til ben, så er det de her 3 ting. Det er jeres egen livsverden. Det I har oplevet, og den I er som person, som møder naturen, og som skal fungere i en kultur. Og de 3 ting i samspil giver jeres natursyn. Hvis man skal skitsere de her konflikter, der er omkring, hvordan vi skal behandle naturen op, meget, meget firkantet, så kan den her lille model faktisk godt gøre det. Mennesket på venstre side fortællelse er en del af naturen, og derfor underlagt naturen, og vi kan derfor ikke tillade os at smadre den. Vi skal simpelthen leve i pagt med naturen. Og det vil sige, det er der, hvor økologi kommer ind. Det er der, hvor vi skal have fredet områder og alle de ting her. Det er det, som ligesom handler der. Og den modsatte ende, så har vi, at mennesker er sat til jorden for at styre jorden og leve af den, så derfor skal vi da også kunne bruge den til vores egen vinding. For hvis vi ikke kan udvikle metaller og det ene andet, så kan vi ikke få den næste telefon. Hvis vi ikke kan dyrke jorden, så kan vi ikke få noget at spise. Så vi er nødt til at kunne bestemme over naturen. Og det er de her 2 modpoler, som hele den her naturdebat går ud på. Jeg har lige valgt her til sidst at kyle nogle billeder ind, fordi der er vanvittigt mange forskellige natursyn. Og når I kigger rundt i klassen, så er der garanteret nogen, som elsker de her strandferier med masser af sol og varme, hvor man ligger 500 mennesker på meget, meget lidt plads. Og I har helt sikkert en fornemmelse af, at det her det er natur. Men hvis man så til gengæld er dem, der godt kan lide fjeldtursoplevelse, så vil man sige, nej, det har intet med natur at gøre, den der strandtursoplevelse. Det er ren kultur, det er ren business. Der er veganerne, de elsker masser af mad, som ikke er lavet fra dyr. Men hvis man nu er jæger, jamen så er det en naturlig ting for mennesket at være jæger, det er en naturlig ting for dyr at jage hinanden. Så derfor så lever man i pagt med naturen fra jægerens synspunkt. Men fra veganerens synspunkt, så gør jægeren det ikke. For vi har jo ikke brug for at spise dyr, vi kan jo sagtens overleve uden. Så har vi køerne nede i bunden. Jamen vi kan jo vælge, om vi vil have økologisk mælk. Vi kan vælge, om vi vil have det fra køer, der går så meget på græs eller ikke går i græs.
Vi kan også vælge, om vi vil have roer, som er dyrket på konventionel måde med masser af pesticider og hvad ved jeg, eller om vi vil have den på den økologiske måde. Men hvis det skal være på den økologiske måde, så bliver de mindre. Og hvis de bliver mindre, så er der mindre udbytte. Og så er der også større chance for, at der går sygdom i skidtet. Så det hele, det er på en eller anden måde viklet ind i hinanden. Man kan ikke vælge et natursyn ståsted og så have alting på plads, fordi det har nogle konsekvenser. Hvis vi vælger at have et natursyn i en retning, så er der nogle ting, vi ikke kan tage højde for i en anden retning. Og derfor så er noget af det, I skal lære, det er at forstå det samlede natursyn, hvor alle 8 typer på en eller anden måde kan blive tilgodeset. Og det er noget af det, I skal have om i undervisningen. Held og lykke med det.